2014. Dejligt at se så mange her. Vi skal til at have rigtig meget gang i den. Vi er allerede godt startet, kan jeg se. I har fundet ud af, hvor baren er. Det er smukt. Lidt information. 5 spisesteder her. 3 dernede. Mere behøves ikke at vide. Baren er der. Så kommer promiller og kan klare det. Det vil sige, så kan man få et blæs for en 20'er, som vi siger. Men nu vil jeg forsøge mig. Jeg ved ikke, om det kan lykkes ude ved bordene. Men jeg kunne sådan set godt tænke mig at få et bodyblæs. Ja da. Jo. Den er god nok. Jeg kan ikke køre bil. Tak for det. Men det, Promilla, hun kommer til at gå rundt blandt jer, så man kan jo lave en lille konkurrence om, hvem der skal give en øl. Det er naturligvis ham, der har den laveste promille. Så hende løber fat i. Nå, Promilla. Jeg skulle lige... Der kommer. Sådan. Så er der øl. Ja. Tak for det. Så kan vi jo godt sige... Så er det godt til skål. Skål! Skål! Ja, det var en dobbelt skål. Det er ubehageligt. Tak for det. Nej, det er det. Vi skal til at spise, og jeg har forstået, at vi bliver klar derude af rygeren. Maden skulle være klar, og vi har haft problemer med ovnen. Men så vidt jeg har forstået, så... Nej, der er helt styr på ovnen. Der er fuldstændig styr på ovnen. Den sidste snitslalarm, så vi skal vente på. Den sidste snitslalarm, nu så vente på. Nej, til skål. Der skal være skål, og undskyld.